Okay, op til midten igen. Den resultatmæssigt har det jo set rigtig fornuftigt ud her i starten, efter du kom til. Spilmæssigt, hvordan vurderer du sådan, vi har kommet fra start? Jeg synes, vi er kommet ganske fint fra start. Selvfølgelig er der en masse ting, der sagtens kan blive bedre, men i forhold til, hvor vi var, da vi startede, så vi rykker os ret meget og ret markant på de her snart halvanden måned, jeg har været her. Så på den måde er jeg egentlig fint tilfreds. Hvad er det for nogle ting, du synes, vi har rykket os på? Ja, vi har rykket os på mange ting, men jeg synes, vi har rykket os rigtig meget på den måde, vi gerne vil gøre det på bolden. Vi har rykket os meget på at lære at være tålmodige og tiltrække presset og få modstanderen til at åbne nogle områder, som vi så kan have sat nogle positioner i, vi kan spille ind bag ved dem på. Vi har rykket os meget i forhold til den måde, vi gerne vil skabe chancer på. Og så synes jeg også, vi har rykket os meget i forhold til den intensitet, vi gerne vil spille med, både med bold, men også uden bold. Hvad er så de største udfordringer, som du ser det, vi har? Jamen, der er stadigvæk nogle ting, specielt på den individuelle kvalitet, vi skal rykke os meget på. Og lidt i forhold til, hvordan spillerne skal lære at se spillet stadigvæk. Og få en masse gode vaner ind individuelt. Og så er der lidt omkring taktisk fleksibilitet, vi arbejder lidt på. Og der har vi stadig stykker, vi kan rykke os. Og kan du uddybe det nærmere? Hvad vil du gerne have, vi også kan kunne? Jamen det handler jo om, at vi kan blive endnu skarpere på at kunne udnytte de rum, modstanderne de giver væk, når vi har bolden, så vi kan sætte forskellige typer positioner. Og det samme, når vi ikke har bolden, at vi bliver endnu skarpere på at kunne lukke de pasningslinjer, de rum ned, som modstanderne gerne vil spille i. Og igen, så vi har nogle flere forskellige måder, vi kan presse på med flere forskellige typer positioner i det. Og vi møder Vanløs på søndag. Hvor meget bekymrer du? Hvor meget går du op i, hvem vi skal møde og så videre? Hvor meget fylder det egentlig for dig i dine forberedelser? Jeg tror, jeg forbereder mig ligesom så mange andre trænere, at man selvfølgelig analyserer modstanderen og kigger på, hvad de er gode til og hvad de er knap så gode til. Og selvfølgelig forsøger at lægge en plan ud for det, men det er ikke sådan, at alt bare bliver indstillet på dem i en hel uge. Altså vi har de principper, vi nu engang render og træner efter, både med og uden bold. Og så de principper er også dem, vi følger, når vi spiller kamp. Men så igen med de taktiske justeringer i forhold til, hvad det er modstanderen, for eksempel, de gerne vil gøre, når de har bolden, så vi kan lukke det, og omvendt, hvad er det, de åbner op, når de ikke har bolden, så vi også kan udnytte det.